Klokken 4:30 der ringede vækkeuret hjemme hos mig, og jeg skulle op og hente Nick klokken 5, fordi at vi skal på tur, og vi skal simpelthen fange det her lys her. Og nu er solen stået lidt op, og klokken den er stadigvæk ikke særlig mange. Altså, jeg har været på fur før, og det var ikke fordi, jeg kom hjem med helt vildt mange billeder, men der er super flot, og jeg glæder mig faktisk en lille smule til at se, hvad Pau kan få ud af det. Ja, sidst jeg var der tror jeg tog 2 billeder eller noget i den dur. Så det bliver spændende. Jeg har taget mit Leica M240 med, for bare lige at tage nogle snaps rundt omkring, der ikke har så meget betydning. På den analog del, der har jeg taget mit Hasselblad 500C med, og jeg har loadet det med en Portra 400. Nej. Jo, det har jeg jo. Det er jo en Portra 150, når solen den kommer længere op. Men hvad hedder det? Jeg har faktisk allerede tjekket et spot hernede, inden vi går ned til vandet, og skyde overfra, hvor man får bølgerne. Så at det nok bare bliver framen, tror jeg. Det håber jeg, det bliver. Jeg har taget mit X100V med, også bare for at tage nogle snapshister her, lidt af mig og Pau og lidt af sceneriet her på fur. I tasken her, der kører jeg med mit Mamiya 7, loadet med en Portra 400. Og når vi lige kommer herned på stranden om et øjeblik, så tror jeg, det blæser en lille smule for meget til, at vi egentlig kan fortælle så meget. Så fra nu af, der tror jeg bare, at vi kører den med lidt B-roll. Jeg ved ikke, om I har set den video, dengang vi var i Klitmøller, hvor vi simpelthen prøvede på at skabe lidt mere sådan en filmagtigt stemning. Jeg fik lidt den samme følelse af at komme herover på fur. I hvert fald dengang man kom over på den anden side af bryghuset, hvor de her klipper her, de bare var der. Og det der med, at vi tog så tidligt afsted, altså vi kørte herop klokken 5, ikke? Og fik morgensolen, og fik den der virkelig solen, der bare sådan lige kom op på spidserne af klitterne. Og der tror jeg bare, at Portraen, den virkelig fungerer skide godt. Så jeg glæder mig virkelig til at se, hvordan den der Portra, den håndterer den der morgensol. Og mig og Nick, vi har virkelig snakket om det, lige siden vi startede Noise-filmen, med at prøve at stå tidligt op. Og for mit vedkommende er det i hvert fald ikke sidste gang, vi gør det. Det er hårdt. Men når man kommer derud af, så er det bare, så spiller det. Og så har du jo fandme dobbelt så lang dag foran dig. Lige nu der er klokken, klokken den er 10. Vi får lige en lille øl, og det er skide godt. Jeg målte faktisk rigtig meget efter højlyset, hvor mig og Nick vi gik og snakkede om, at det bliver ret sjovt at se, fordi at Nick har målt efter skyggerne. Og jeg fik taget 7 billeder dernede.
på mit Hasselblad, og fik taget en lille smule på mit Leica-kamera. Jeg er nødt til at æde mine ord. Fur, det kan sgu alligevel noget. Jeg tror, at det handlede meget om for mig sidst, det var nok, at det var højsommer, det var midt på dagen. Lyset var helt vildt hårdt, der var mennesker og turister overalt, og selvom jeg var ude ved noget smukt landskab, som vi lige har været ved, så synes jeg ikke, det fungerede. Men jeg kan godt se nu, hvor vi har været så tidligere sted, solen har ramt og været sådan helt blød på nogle af de her klinter, og vi har haft hele stranden for os selv. Det var fedt. Altså, jeg kom til at tage rigtig mange billeder med Mamiyaen, hvor jeg pegede kameraet opad, så op mod de her klinter, hvor der lige ramte noget sol på nogle spidser, hvor jeg så har målt lyset i skyggerne. Så rigtig mange af mine billeder dernede fra, de blev faktisk skudt på en 60. af et sekund på en blend 8, og så overeksponeret et stop faktisk også, for jeg havde skudt den som en ISO 200 og ikke en ISO 400, den Portra 400 jeg havde i. Jeg har selvfølgelig også skudt nogle billeder på mit Fuji X100V, men det var sådan lidt mere bare run and gun, lidt af mig og Pau, og prøvede også at tage nogle af de samme skud, som jeg egentlig havde taget med Mamiyaen. Ikke for at lave noget sammenligning eller noget, men jeg har begyndt at anskue det kamera på en lidt anden måde, end jeg har gjort hidtil. Og det er nok det der med, at der er også nogle hverdagsmomenter, eller nogle super stille og rolige ting. Det kan være Pau, der står 10 meter foran mig, fordi jeg ikke lige har fulgt med, eller det kan være det der med, vandet lige skyller op på stranden, eller en muslingeskal, eller whatever. Det har jeg brugt Fujien rigtig meget til. Jeg synes ikke, at vi behøver at gå super meget i detaljen med hverken, at jeg har skudt Fuji, eller altså digital Fuji der, eller at Pau har skudt på sit digitale Leica M240, men billederne er med i videoen, og det er fordi, de gør en forskel for videoen, synes jeg, for det er en del af de billeder, som jeg har taget i hvert fald. Og så er der også det der med, når at man kommer ned til sådan et område, og man kan have solen i ryggen, og man går efter, skyggerne og alt det fede lys, så skal man også bare lige huske, når man går tilbage af, eller når du går fremad, så lige vente om nogle gange, og så se, hvad er der egentlig bag ved dig. Fordi mange gange, også mig selv, så har jeg sindssygt meget fokus på, hvad sker der foran mig. Og der var på et tidspunkt der, jeg tænkte, nu vender jeg mig lige om, og dengang jeg vendte mig om, så solen, den stak lige op over klipperne. Og der tog jeg, og det er ikke normalt, jeg plejer at gøre det, at skyde i modlys. Men det skal man skal bare lige huske det nogle gange, at der kan ske noget lige så fedt, måske federe bagved. Så husk at vente om nogle gange. Der er det blå hus nummer 7, hvor der er en dør og et vindue og en lille bænk. Og baggrunden den er mega dårlig, så jeg tror, at jeg rammer bare selve facaden ind. Ja. Altså, nu ser jeg bare lige et hjørne her med en lygtepæl, der lige stikker op. Og der er godt nok nogle møggrimme skilte på, men dem tror jeg bare, jeg må trylle lidt i Photoshop, og så må de forsvinde. Men jeg tror lige, jeg prøver at frame det på højkant her, og så få hele lygtepælen med og hele hjørnet af huset der. Okay, jeg kan godt komme tættere på. Jeg er jo lidt en sokker fra de der tennisbaner der. Ja. De har altså nogle fede linjer og sådan noget. Nu vil de spørge om, vi kan tage billeder af den. En 125 del af et sekund og blende 8. Og det er så en Portra, 160 jeg er i. Nu skyder som en 100. Okay.
Nå, men det er meget sjovt, altså, at vi havde den samme idé inden for ret kort tid, og ingen af os sagde det til hinanden. Og det her, det er måske en af de kedeligste billeder, man kan tage. Altså, eller det er i hvert fald helt vildt normalt. Det er lige så normalt som at tage et billede af, en gammel bil på film. Men vi snakker om begge to lige at tage et billede af lygtepæle herhen. Bare op mod himlen. Og så må vi se, hvem er, altså, det er jo åndssvagt, men... Nå, men det kan noget. Det kan sikkert noget. Det kan noget. Hvad for en frame tog du? Jamen, vi har sådan en helt firkant her rundt om, højkant, og så bare begge lamper med, og lygtepælen og ikke noget andet. Det var himmel og lygtepæl. Og F11, 125 deler af et sekund. Og så overeksponeret med 2 stop er den så. Jamen altså, dengang du fortalte det, så troede jeg faktisk, du snakkede om at få hele lygtepælen. Ikke? Så det er meget sjovt nu, at du så vælger at kunne have lygtepælen og himlen. Og jeg vil gerne have asfalt og sådan, du ved, hele lygtepælen. Men det er herovre på den anden side. Jeg nåede det lige, inden bilen kom. Men jeg tror faktisk, fordi jeg fik selvfølgelig gravkonen og alt det andet i baggrunden. Så altså, din den er helt klart mere clean end min. Men, sådan det nogle gange. Du tog det bedste. God dang. Jeg havde skudt en rulle Portra, og så skulle jeg så skifte til en ny Portra. Og jeg troede i morges her klokken der var ikke så mange, at jeg havde taget 160, altså Portra 160, og startet med den, og så vil jeg have sat Portra 400 i nu. Men som situationen så ud, så har jeg skiftet rundt på dem. Så jeg har skudt Portra 400 hele morgenen. Og det vil så svare til, at jeg har så målt det som en ISO 100, fordi jeg lige har skruet lidt på stoppene. Så hvad siger vi? Det er 3 stop. 3 stop, jeg har overeksponeret en Portra 400. Så det er spændende. Men nu kører vi Portra 160. Kommer lige lidt lys ind på siden her, men samtidig kommer der skygge ned fra det der halmtag. Ja. Og så er der bare helt blowet out, altså fuldstændig belyst hegn her foran. Jeg tror faktisk, og så ikke noget med vand og baggrund og sådan noget, det er mere bare scenen. Det er bare scenen. Fyr den af. Og den bliver ved med at sige overbelyst. Vi kører. Hold da op. Der var også mega meget hvidt. Ja, sådan der. Det var den. Det var det sidste skud. Nice, man. Du får lige en... for at køre den helt original. Det er nice, det her. Ja, det er fedt. Jo. Det er sådan cirka sådan der, jeg filmede det. Ikke? Ja. Nå. Det har været en fantastisk dejlig tur, og selvom at jeg kommer sent i seng og tidligt op, så har jeg virkelig nyt fur. Og jeg tror også, at Nick han har fået et andet øje på det sammen med mig. Det eneste, jeg er så sindssygt træt af, det er, at jeg ikke lige var helt vågen i morges, dengang jeg loaded mit Hasselblad-kamera. For jeg er seriøst gået og tænkt, at jeg har skudt med en Portra 160
hele morgenen. Og jeg har meetet efter en 160. Så det er 3 stop, og jeg tænker, altså portrætfilm kan vi godt redde til en 3, 4, 5 stops, men jeg aner ikke, hvordan billederne de er endt op med at se ud. Når I hører mig snakke her, så har I sgu nok set billederne igennem videoen. Fur, sol, jeg kan godt lide det. Jeg har skudt 10 billeder på Mamiaen. De fleste af dem har jeg taget nede ved klinterne, helt ude ved vandet. Lige fået taget de sidste par her ved det lille hus, vi står ved. Hop ind og følg med inde på Instagram på noisefilm.co, og vi har også en podcast, den er på dansk. Den hedder Det Sidste Billede. Den kan du finde på alle podcastkanaler. Tjek min Instagram ud, Paus Instagram ud, og så ses vi bare næste gang.